Hej sammen. I dag der skal jeg lave en taste-test med noget slik. Men først så skal jeg lige vise mit minimarked. Så ja, vi ses. Ja, det her det er den første samleboks, hvor jeg har samlet ret meget op. Jeg har samlet den her Rexona, som jeg lige kan se ud. Jeg ved faktisk ikke rigtig, hvad det er. Men, jeg tror, det er sådan en hårspil. Og så har jeg også fået sådan en her skyr. Som der faktisk er noget med Ølix. Jeg får en sky. Ja, det var dig, der åbnede posen med. Og så har jeg fået sådan en italiensk pizza. Ja. Den har jeg også åbnet med posen. Ja, det har du. Og så noget Mac Polychokolade. Det er dig. Ja, jeg kan faktisk ikke lide Mac Polychokolade. Og du har også taget en læg. Ja. Og så har I noget hvide toastbrød. Det er meget sjovt. Det har jeg. Og en Sanix deodorant. Ja. Den har jeg også. Og så en Colgate tandpaste. Den har jeg også. Den er meget sød. Den har jeg også. Og så sådan nogle chokoladestykker-agtigt. Jeg ved ikke rigtig, hvad det er. Den har jeg også. Og en økologisk smoothie. Og en økologisk kaffe. Ja, det er fucking godt. Ej, det er klart. Og så har vi en palmeliv. Jeg tror, det er en shampoo. Shampoo? Det ved jeg ikke. Og så har jeg en ostehaps. Den er også meget sød. Nu skal jeg bare til at i gang med taste-testen, så vi ses. Christine, kan du tage posen derovre? Ja. Må ikke kigge. Så kan du starte med at tage din hånd ned og tage en. Du må ikke kigge. Nej, jeg kan ikke lide det. Bare for sjov. Nej. Jo, så spiser jeg. Nu er din tur. Og jeg holder den. Så kan du ikke kigge. Ja, det er ikke kigge. Det smager meget godt. Så den er vanlig, det. Ja, så nu skal jeg lade. Okay, det var en af de her Sour Patch Kids. Den har jeg faktisk aldrig smagt før. Det er ret kendt. Det er noget med min tur. Nej, ikke nu. Du kan lige prøve at smage det. Ligesom tur. Hvad vil du have? Jeg har noget. Hvad kan du sætte nu? Det er lidt tur. Det var rigtig godt. Ej, det er ligesom, at jeg fik det i år. Det var rigtig godt, mor. Jo. Det er sådan, at vi vil trække nu. Kom her, Christian. Yay! Cookies! Cookies! Yay! Det er sådan, at man nemme cookies. Og det skal lige sige, at vi har købt det her, alt det her ind og med. Okay, så de ser nu bare sådan ud. Hej, Mille! Nå, det smager rigtig godt. Okay. Hvad smager? Nej, Mille! Det smager dig, Mille!
dårlig. Den er dårlig. Den er dårlig. Men jeg er normalt ikke til brune cookies, men den her, den kan jeg rigtig godt lide. Så nu er det egentlig bare min tur til at trække. Så kan jeg trække de her wiggle tube. Eller hvad det er, ligesom det er sådan jeg er gerne vinde. Okay, Kasane, hvad for en vil du have? Jeg vil have den. De er sure. Jeg tager den her, fordi jeg tror, det er citron. Må jeg ikke sure? Er det sådan, at man godt må sluge? Det var min godt. Okay. De blev ret sure i starten, men så lader man tykke på den selv. Det er en gang! Det er så lader man lige tykke lidt på den, så er den overhovedet ikke sure. Den er bare helt fint med kugle. Sour smoked balls. They're nice. Yummy! Så nu skal mine børn til at smage den. Oh, shit. Og så kan vi lige se, at det smager godt. Ja. Okay, det ligner lidt. Ej. Og jeg vil gerne have en lysbrød. Ej. Og jeg er sikker. Ja, det var bedre. Ja, det var egentlig bare de her. Det var sure. Sure, tænkes der. Okay. Så nu skal vi lige smage til. Jeg kan lade hende i brød. Okay, så tror jeg, at jeg tager det med. Ikke så sure. Nu vil jeg egentlig bare give tingene i skala fra 1 til 10, så vi starter med de her Sour Jacks, tror jeg, der står. Nej, jeg mener lidt. Sour Jacks. Kasani, hvad giver du dem her fra 1 til 10? Nu kan jeg den. Hvad siger du? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 5, 10. Okay. Jeg giver min 8. Der kravler en myre ind. Der kravler en myre ind. Shit, jeg skal ikke have den. Nu er det samme tidspunkt. Ja. Det næste, jeg tror, det her... Nej, det er den her. Det er de her Sour Patch Kids. Og... Kasane, hvad synes du med dem her? Jeg kan lide en lille... 1, 2, 3, 4, 5, eller 6, eller 7, eller 8, eller 9, 10. Kan du sætte den? 8. 8. Jeg
gang nu. Jeg giver dem en femmer, fordi jeg, synes ikke, de var særlig sure. Jeg er helt sure. Så den her, hvad siger du? 1, 2, 3, 4, 5, eller 6, eller 7, eller 9, 10. Den her. Også 8. Ja, jeg giver den her en 7'er, fordi at, altså, de kunne godt have været mere 7'er, men jeg synes, de smager ret godt. Så ja. Det næste, det er de her cookies. Dem giver jeg en 10'er, tror jeg, fordi at, jeg kan normalt ikke lide brune cookies, men dem her kan jeg godt lide. Så ja, Christiane, hvad giver du dem her? Her der står min Instagram-profil, så I må meget gerne gå ind og følge den. Så, hej hej!